Lasse Bo, du bliver jo hyldet i dag, fordi du runder 400 kampe for Aalborg Pirates. Kan du prøve at fortælle lidt om den tid, det har været, og den rejse, det har været hertil? Ja, det har været nogle år. Ni af slagsen, tror jeg faktisk, vi er oppe på. Jo, det har været en lang rejse. De første par år spiller jeg ikke rigtig fast. Kæmper rimelig meget for min plads. Har et par fejlsæsoner, hvor jeg ikke rigtig slår til heller ikke, hvor jeg får chancen. Og det er sådan i, at jeg får chancen på et tidspunkt og slår til. Og lige siden der var der U20-VM bagefter, som gjorde, at jeg kom ind på holdet og ligesom bed mig fast. Og derfor har det egentlig bare været en lang, sej kamp. Og kan du prøve at sætte lidt ord på det Aalborg Pirates-hold, du har været en del af? Fordi dengang du kommer ind, der ligger de jo ikke med i toppen og med til at spille finaler omkring titler, som I har gjort her de sidste par sæsoner. Nej, det har været noget af en rejse, jeg har været med, helt fra at det ikke lige kørte helt så godt, og vi lå lidt i den træls ende. Ja, men de seneste år, mange år, synes jeg, at vi har udmeldt, at vi gerne vil være tophold, og vi spiller sådan. Vi spiller rigtig god hockey til tider, og forhåbentlig er det noget, vi fortsætter med. Og nu har du jo været her, som sagt, 9 sæsoner, som du selv sagde. Er der et eller flere minder, du kan udpege som værende nogle af de bedste? Jo, det må helt klart være guldsæsonen. Det er dobbelt der. Fantastisk minder med mine barndomskammerater på holdet, og ja, det hele spillebarnet. Og jeg tænker, når man har sådan et minde, så er det vel også noget af det, man går efter nu, hvor man så også er med i slutspillet. Helt sikkert. Man kan ikke lade være med lige at sådan tænke lidt over det, når man begynder at ramme slutspillet, at det kunne fandme også være fedt at hive den igen. Men der er lang vej stadigvæk. Og 400 kampe, kommer der 400 mere i Aalborg Pirates-trøjen? Det håber jeg da.